Then we will go back to 0 at the side turret, and then 6 MOAs to the right. This one to 0. Yes, and now 6 to the right. Here, no, also on the side, okay. 6 to the right. Yes. Den vi går back to 0 at the top turret. Det skal man jo også her, men i bund og grund så kommer man rimelig simpelt til det, hvis man skal komme det step, når man lige går i gang med runden. Men alle data ligger. Det var så lidt op bakke, når man skulle hjem. Det synes jeg tit at opleve på fællesspillet med dem, der ikke tror, som så ligesom frihåndsklikker. De mister simpelthen også overblikket. Der er jo nogle poster, hvor at så starter du med en ramp 40, så er en hjort 300, og så er der sgu også noget på 100. Ja. Så skal vi sidde der og tælle. 1, 2, 3. Så er det jo de der anstrengende, der kan det hele. Det er det, der er i X5, man kommer tilbage til 0. Klik. Klik altid tilbage til 0 og arbejder med. And this, du går under. This one back to the theory. Så hver gang jeg har skudt,